God godmorgen og velkommen til Snapshot 17v06 Hvis jeg husker rigtigt Husker jeg ikke rigtigt? Jeg håber jeg husker rigtigt I dag skal vi kigge lidt på en masse nye ting der, øh, De regner med at kommer kommer i nogle af de andre Minecraft opdateringer Men det er det Snapshottet hvor de lige viser det og prøver at vise tingene og ligesom får noget feedback på det Så lad os starte med at gå tingene igennem Og så kan jeg jo ligesom sige Synes I de her ting er fede? Synes I ikke de er fede? Og ja, hvad yndlingsting ved den her kommende update? Først og fremmest, så har de dæmmet så gjort noget af farverne, fordi hvis I kigger på der uld, det er lige fået en optoning i farverne, altså det er blevet lige det skarpere, lige det mere lyst i øjenfaldene og strålende. Prøv lige at se den her gul, den gør næsten ondt øjnene at kigge på. Øh, men generelt, jeg, jeg elsker det, jeg synes det er fedt, at ulden har ligesom fået den der mere skrigefarve, ligesom fårene til, har haft. Fordi tit da man har fået ulden, så har den været sådan lidt mere mat i det øhm, hvorfor foran alt har været meget skrig øh, Gule, eller skrig, blå eller skriglyserød, eller sådan noget Derudover så er der kommet en øh, ny form for blok Og med den her blok, så er der to blokke Det er lidt svært at forklare, men jeg vil vise jer det For at lave den her blok De her så, Som er, hvad kalder man det? Concrete powder Det er noget øh, cementpulver så <laughs> skal man bruge noget sand øh, Vi tager det i sandet Og så skal vi bruge noget grus Slash gravel Alt efter hvad man lige har det på Og så skal vi også lige bruge nogle farver Og der tager man så simpelthen Sætter gravel her Former det i Den er en lille fin formation jeg også havde det i lige før Og så kan man simpelthen vælge en farve Og sige nu vil vi gerne have 8, eller man får 8, fordi den bruger 8 af de her bloks og så er der noget blåt her jo så kan vi også få det hvid gul cool. og cn hvis det er nu det man har lyst til øhm bloksne de fungerer ligesom normalt sand du sætter dem, de falder øh, så det er jo ikke en fast blok man som sådan kan bygge af uden at der er nogen problemer hvis man fælder den nederst eller noget men, uh, der ligger en masse. men det er noget helt andet, fordi ligesom cement og så videre, ligesom virkeligheden, så hvis skal det blandes med vand, tror jeg, at, at det ikke sådan, det fungerer. Og så får man en solid blok. Så lad os prøve at have noget vand ud over de her. Og så skal I lige se, hvad der sker. Whoop. Der skal vi lige finde et spand til ligesom at samle vandet op igen. Ellers er det bare en masse vand, og så kan jeg ikke rigtig se, hvad der egentlig er. Øhm. Sådan og så altså, hvis vandet lige gad at sig lidt sammen, så kunne I se det. Som I allerede kan se nu, så er der ligesom, at, at er, er blevet hele blok, de er ligesom blevet forstenet. Og nu kan man faktisk bygge af dem. Altså, det falder ikke ned mere, det er ikke ligesom, whoop, agtigt, eller whoop. Så nu er det faktisk muligt at bygge af dem, og samtidig så har de den her rigtig øh, ens farve. Der er ikke så mange nuancer i, som f.eks. der er i ulden, hvor der er ligesom alle de her små dæmser det er faktisk en pæn ren orange, og en pæn ren gul, øh, og en blå, og en øh, lyserød, og en... Ja. Så hvis man bygger statuer og sådan noget, så er det her helt klart den kommende bog, eller en, en bug, <laughs> en blok, der vil helt klart blive brugt meget, som jeg godt forstår. Så ja, den er... Jeg kan godt lide den. jeg synes den er fed, og jeg kan godt lide de der skrive igen, de lige har gjort ved hele Minecraft. Lige skruet en tand op for hele lortet, og så siger vi... Vi skeder dem her noget, der sparker gennem, Noget man kan se. Derudover så har de også lavet de her blocks, som jeg lige vil vise jer, hvordan man laver. De har nemlig givet den lidt mere kedelige, fordi hvis vi tager, det er gul, det har den clay, det var alternativet til det der før. Men det kan man godt se, det er lidt mere kedeligt til forhold til den gule der ikke også? Så det har de også gjort noget ekstra særligt ved. Fordi nu kan man smide harden clay, lad os lige tage et par forskellige farver her. Øh, hvor farverne er, har den clay der. Så det er sige, at en orange, en blå og en... Øh, ja, hvorfor ikke en rød? Vi smider dem ind her. Wup, wup, skal lige have den der dimmer ud. Wup, væk med dig. Så kan I se, at allerede nu, der er den her blok. Og det er simpelthen de nye blok, de har lavet. Øh, ud af harden clay. Så får noget, det, det er kaldt Blue Glazed Terracotta. Ja, ikke spørge mig hvad det betyder, jeg har det ikke på dansk, så jeg ved ikke hvad den danske oversættelse er for det her, men Det er specielt Men det er ret simpelt at lave egentlig Så det er meget godt Der er sådan, ud af de her blocks kan man lave forskellige mønstre Blandt andet er der en blomst Pile Et eller andet Blomst mere En melon et eller andet tror jeg der er en, uf, Alt muligt andet Generelt ret flotte mønstre ikke også Øhm Problemet er, når man laver sådan nogle her mønstre, så kan man nogle gange komme til at lave et mindre uheld. Og det har de desværre gjort, da de udgav det her snapshot. Øhm, så de har lavet det her. Og der er en række Minecraft-brugere og YouTuber, der har påpeget, at hvis man kigger godt der, så er det et mindre heldigt tegn. Eller det kunne ligne et mindre heldigt tegn. Det er det ikke helt præcist, men det sender lidt nogle forkerte hentydninger til at det er hackers og sådan noget. Og det er ikke så godt. Så Jeb han har allerede været ude efter, at der er mange der har kommenteret på det og sagt, at De har ellers prøvet at undgå sådan noget her, men de laver det om Fordi de har sgu ikke lige opdaget, man. der var gemt sådan et lille skjult hagekors i en af deres blogs Og det, det er lidt uheldigt Især fordi meningen med de her er, at man skal sætte dem sammen For at få et federe mønster Så den der blog i hvert fald Den får øh, et redesign Men øh, de andre ved jeg ikke, de får måske også lige en touch up her og der, men ellers så er de good to go. Så det er nok det, vi kan forvente at se i en opdatering en kommer ud. Men den der, farvel, vi gider ikke kigge på dig mere, du er Og udover det, øh, time day, så skal der. Time set day. det er ikke en ny update. Så har de også lavet en ny funktion. Og det er, så man kan gemme sine hotbars og så videre Hotbar'en, det er den her lille dips hernede Så den kan du gemme nu øh, Det vil sige, hvis du bygger f.eks. Du vil bygge et eller andet spændende, så kan du bare øh, shift på, øh, Jeg sige, Du shift klikker, og så klikker du 1 Så her kommer der en gem hotbar frem Hvor jeg bare har placeret et boks. så kan jeg shift klikke 2 Så har vi noget øh, Svær, nogle rustninger, Nogle gulddimser og alt muligt Så kan vi shift klikke 3, så har vi noget til 2 og sådan lidt Og shift klik 4, der har jeg også noget til to, Og shift klik 5 har jeg ikke gemt noget øhm, men det gør ligesom at man kan gemme ting lidt hurtigere Og jeg kan lige prøve at samle nogle ting op på det Lad os bare sige hvad skal vi tage Vi skal tage noget glas ikke også Noget birk og noget bedrock Det bygger jeg meget af ikke også Og så klikker jeg lige control 5 Så er den blevet gemt til min hotbar Og nu kan jeg simpelthen få den frem Ved at klikke Nu, nu tager jeg din anden hotbar frem på 4'eren Og så kan jeg tage den frem igen på 5'eren og det gør ligesom at hvis du bygger nogle store ting Mange maps et eller andet så er du lettere ved at sætte op til tingene, fordi du ligesom bare kan klikke shift, og så har du alle de blokke, du egentlig skal bruge til at bygge videre med til, for eksempel, hvis du bygger en, en togbane et ene sted, og så bygger du et, et snillandskab et andet sted, så kan du sidde og skifte mellem de to, eller hvis du bygger meget med uld det ene sted, og bygger meget med træ et andet sted, så kan du sidde ligesom, du kan have flere ting, at det hurtigere er hurtigere overskud, i stedet for at du skal sidde herinde og finde hver enkelt blok og sige, Og jeg skal også lige bruge den her, den her, ej, nu skal jeg bruge den her igen, og nu skal jeg ikke lige bruge den her, ej, nu skal, jeg... ej, nu skal jeg bruge noget is, men ej, jeg skal alligevel bruge den igen, så nu har jeg ikke plads til is. Øhm, så ja, det er meget lettere, og herinde der er en liste med alle de gemte hotbars. Som man kan se, der har vi 1'eren her, toeren, treeren, fire og femeren. Jeg har bare tre og fire, bare det samme. Øh, og så er der en række hotbars hernede af, hvor de også kan blive gemt i fremtiden. Man kan op til 9 gemte hotbars, hvilket er en del blocks, du kan gemme det sæt der. Og det fede er, at de går med dig overalt, så hvis du, uanset om du skifter single player eller whatever, så er din hotbar gemt til dig, så du kan altid få dem frem, hvis du er kreativ. Så det er jo fedt nok, altså. Øh. men ja, det er alt, der er der om den her update. Ikke mere med nazi bloks og hvad de ellers har lavet dumme ting. Men øh, ud udover øh, en der, så er de klaret det utrolig godt, og jeg synes, det er en fed update der nogle fede farver, og det er nemlig cool. Hvad er jeres yndlingsblok øh, af de her? Hvad er jeres yndlingsmønster? Kan I lide nogle af de her? Synes det er fedt? Og synes I, det er fedt, at øh, farverne lige har fået en optoning, og de nye cementblokke her? Hvad synes I om dem? Helt klart, jeg vil rigtig gerne se noget feedback, og kunne I lide at lave sådan her infovideo med snapshot? Fordi så vil jeg helt klart overveje at gøre det igen. Øh, rus, feedback, kritik, øh, ris. Jeg tager imod det hele. Og ellers smid et like. Subscribe. Og så ses vi forhåbentlig næste gang. indlæg igen. God godmorgen, først goddag og hey.